Hvorfor tillader Gud, at der er sygdom i verden? Er Gud en lille dreng, der har fundet forstørrelsesglasset frem på en varm dag og svitser og små myremennesker? Det er så forfærdeligt. Nå, hvad så? Jeg vil lige på restaurant her med veninderne Clara og Sofie. Okay. Hvad skete der? Jo, altså Clara, hun tog bare sådan et mega klamt billede af min kage, og så lagde hun det op på Instagram. Nå, det lyder da virkelig ondskabsfuldt. Det var det værste, der nogensinde er sket for mig. Wow. Ja, det kan jeg virkelig godt se. Vi lever i en verden, som ikke er perfekt. Der sker ting, som vi vil ønske ikke kunne ske. For nogle er det forfærdeligt, at der bliver taget dårlige billeder af deres kære. Andre har mødt sorg på en helt anden måde. Nogle gange oplever jeg sorg og smerte i mit liv, som får mig til at tvivle på, om Gud overhovedet er kærlig. Hvis Gud virkelig elsker mig, hvorfor er jeg så ked af det? Synes Gud, det er sjovt at se mig lide? Var Gud ikke kærlighed? Jo. Prøv at forestille dig en mor med en lille pige. Pigen her lider af en sygdom, som kan ødelægge hendes liv som voksen. Hun er derfor nødt til at få en kur mod den her sygdom. Og den her medicin, den er helt forfærdelig. Den smager ikke bare dårligt. Den skal faktisk indtages 3 gange om dagen. Det er sådan nogle elendige og store piller. Den lille pige forstår ikke, hvorfor hun skal have den her medicin. Hun er for lille til at forstå det, og hun har alligevel ikke oplevet livet uden den her sygdom. Moren giver medicin, fordi det er det bedste for den lille pige. Også selvom tårerne triller ned ad kinderne på hende. Moren kan godt forsøge at komme med en forklaring på, hvorfor, men pigen vil aldrig nogensinde forstå det. Så i stedet siger moren, stol på mig. Jeg elsker dig. Vi får ikke altid lov til at se meningen med vores lidelse. Vi har en Gud, som vi må stole på for alt i verden. Kærlighed. Guds inderste ønske er, at alle mennesker bliver frelst. Og det arbejder han konstant på. Det må vi stole på og finde trøst i, når livet gør allermest. Det var alt for nu. Jeg brænder for, at du skal lære Gud bedre at kende. Og du har spørgsmål til, hvorfor Gud tillader, at livet nogle gange gør ondt. Gå ind og skriv en kommentar, og gå ind og subscribe på kanalen.